halvdelen af skulpturen er fra designers lager og fra deres fabrik, og den anden halvdel er noget, vi har sat ind i designet. Normalt ville vi lave noget, der var meget skævt og meget spraglet, og måske også helt klart mindre vatterpas. Vi har taget det formsprog, der er i butikken, og overført det på vores eget, og lavet sådan en ekstremt kompleks variant af køkken. Der har været, der har været en eller anden øvre bar på, hvor mærkeligt kan ting blive. Fordi vi er inde i en butik, der opererer i salg, og som opererer med brand, som man ikke kunne gå for langt med, kan man sige. I forhold til, hvor grimt kan det være, eller hvor rodet kan det være, eller de der ting. Så der er også en der kom sådan ret hurtigt sådan en bar ind, sådan, hvor som hed, vi bliver nødt til at arbejde rimelig meget med at lave noget ordentligt finish på det, for ellers så falder det for langt væk fra det, der ellers er her. Ja, altså det der selvfølgelig, nu hørte jeg Mads, han snakker jo om, at hvad kan man sige, der var en barriere for, hvor kreativ og hvor formbare de kunne være, og hvad kan man sige, hvor modige de ville være. Og det samme kan man så også sige, det er der også inden for vores, vi synes jo, vi har været modige. Og det er klart, at det giver os noget mere mod til måske at være mere modige, når vi indretter butikker fremadrettet. Så det er klart, at den barriere, den vi måske havde, der lå hernede, den har vi flyttet nogle kender højere op. Fordi vi kan godt se, at ved at gøre nogle andre ting, ved at gøre nogle ting, som trækker på smilebåndet, laver en stop-effekt, giver en tørhøreoplevelse op i butikken, kan være med til at understøtte nogle andre ting, som vi gerne vil fremadrettet med vores kunder. Så på den måde kan den være med.